Vi skal vise dig noget, man kan. Ja. Så man får myggene til at gå væk. Ja. Ja, okay. Det bliver spændende at se nogle fisk og nogle ænder. Jeg elsker ænd. Nogle gange spiser jeg ænd til jul. Gør jeg også. Men det er ikke så tit, jeg får fisk. Jeg får heller ikke så tit fisk. Jeg kigger der, du kigger derovre i den. Okay, søg der. Ja, kom her, din lille søde dyr. Hvor er du henne? Hvor er du? Hvor er du henne? Hvor er det en fisk? En fisk! En fisk! En fisk! Nej, min fod! Nej, til ambulancen, den er brækket! Kammerat, der falder ned i søen. Okay? Det er Amos. Skynd jer frem. Min fod, den er brækket! Kom nu og hjælp mig, idioter! Hjælp mig op! Min fod er brækket! Hvad skal vi gøre? Kan jeg komme over til lægen nu? Ja, du skal til lægen. Lægen er lige deroppe. Nej, der er Lili. Du skal have handicappet ud. Men kom nu. Ikke det der fiber ballade. Er Bent okay? Jeg tror, han skal. Hvad sker der? Jeg kan huske min faster. Berit, hun skulle operere og stjåle mig ikke fat heroppe. Hvad skal jeg da med det? Hvad? Nej, det mener du ikke vel? Jeg er rigtig bange nu. Jeg kan ikke lægge i koma, vel? Den første meget. Jo, det gjorde jeg faktisk. Det Så meget flot ud. Min faste sagde, at hun engang lå i koma, men hun døde ikke. Nej, jeg vil hellere dø. Nej, det vil jeg ikke, men jeg vil hellere. Jeg er faktisk rigtig gammel mand, og jeg er ikke. Nej, jeg er faktisk stadig i mine unge dage. Kom nu! Det går så langsomt. Ja, lille dreng. Men hvad med min kammerat? Han må kan det ikke bare gå hjem med. Du mener det ikke, vel? Vi har en fyr for det selv. Han har slået sig. Jeg har brækket mit fod. Jeg er altid sikker, jeg faldt ned i åben. Er du nu helt sikker? Ja. Hvor er det? Lægehuset. Det er heroppe. Til lægehuset. Jeg er sikker på, at jeg brækket det. Jeg brækket det, fordi jeg faldt ned i åben. Du holder altså rimelig Jeg tror, det er dårligt. bedre på nede i Aarhus. Der kan jo være meget farligt. Men det var fordi min kammerat, han fandt en fisk. Altså, en fisk. Ja, en fisk. Ja, en fisk. Jeg kan lige at sidde der på det grimme stol her. Så er der også klar på det, vi smutter igen, ja? Ja, det synes jeg også. Jeg må lige tjekke det. Au, det gør ondt. Jeg tror, vi løber. Nej, jeg har sgu ikke råd til bandage. Du må klare det. Nej, hvad Der er ikke noget, jeg kan gøre. Jeg skulle da ikke en eller anden der med i et sindssygt program, vel? Nej, hallo, jeg er bare læge, og der ikke kan finde ud af noget. Ja, det er en idiot. Du ved jo godt, det er brækket. Nej, jeg kan ikke se et skid. Det er jo mudder. Nej, det er min fod. Okay, nu prøver vi. Se, den er helt rød, fordi den er brækket. Men jeg kan godt se, at det er lidt sprækket. Du skal holde den i ro. Skal jeg sove her? Skal jeg i koma? Nej. Skal jeg dø? Nej, ikke koma og heller ikke dø. Og du skal heller ikke blive her. Du må gerne gå hjem. Kom. Vi skal tage det med ro de næste 400 år. Okay, nej, jeg tror ikke, jeg kommer til at lave. Måske kun 300 år bliver jeg. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg er stolt. Farvel, mine syge patienter. Hej, hej. Vi ses nok igen. Hej, hej.